gik mig over Søerland, der mødte jeg en gammel mand. Han sagde så og spurgte så, og hvor har du så? Hvor har du hjem? Jeg er hjemme i Lejeland. Lejeland, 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 og alle dem, som lege kan, ja, de har hjemme i Lejeland. Jeg gik mig over Søerland, der mødte jeg en gammel mand. Han sagde så og spurgte så, og hvor har du så hjemme? Livet og legen i barndomsårene er det, der gør os til dem, vi er. Børneliv gennem 5 årtier er ikke kun en rejse i tid, men også en tur ind i barndommen, fyldt med traditioner og genkendelse. Sangleje, elastikspring, boldspil, røver og soldater er klassikere, som har overlevet flere generationer. På trods af, at PlayStation og Babyborn-dukken har fundet vej til børneværelset. Men der er forskel på at være barn i Jelling i dag og så for 50 år siden. I 50'erne, som er der, hvor min barndom ligger, der var det fattigt at være arbejder. Så det var naturligt, at børnene hjalp til, sådan, til opretholdelse af familiens økonomi, og det gjorde jeg så på den måde, at jeg havde lønnet arbejde fra jeg var 9-10 år gammel. Altså egentlig fra jeg var 8. Det første lønnede arbejde jeg havde, det var som 8-årig, kan jeg huske. Der hjalp jeg tømmermesteren, den lokale tømmermester i Hygum, med at lægge et nyt skifertag på sognefogedens stuehus. Og det var sådan ægte skiferplader, der blev lagt der. Og mit arbejde, det bestod i at bære de der skiferplader fra jorden op på taget, op ad hønsestigen. Og det fik jeg satte en streg på hver gang, jeg gik op med et eller andet antal. Og så fik jeg sådan betaling for det. Der blev der også tid til leg, som især foregik i den naturskønne omegn. Et af de foretrukne legesteder var ved Hørup Skov, hvor Hygum-drengene på et tidspunkt havde fundet en velegnet plet til en hule og et ildsted. En af de dage, vi var der blev vi opsøgt af nogle af drengene fra Hørup. Hørup station ligger sådan lige ved indgangen til skoven og Hørup by oppe ved hovedvejen. Og de var ret utilfredse med, at vi havde lavet det, vi havde, og oplevede os selv som herre i den skov der. Så vi blev udfordret til kamp på en eng hernede i skoven efterfølgende søndag eftermiddag. Og vi tog hjem og fik trommet alle drengene i Hygum og omegnen med, og det vil sige Brandbjerg, Kollerup og Vestermark, med til at deltage i den kamp, der skulle være. Og vi lavede sværd, vi lavede skjolde og fandt nogle gode stokke. Og så mødte vi ellers i meget stort tal op nede på engen, den der bemeldte søndag eftermiddag. Og var meget kampklare. Men der kommer ikke nogen forhør. Og sådan set i bagspejlet er det nok meget godt, at det ikke skete. Men vi følte os selvfølgelig som nogle vældige kale og kunne tage sejrige hjem uden kamp. I den lille skole i Hygum gik 2 klassetrin sammen ad gangen, og det var kun de lyse hoveder, som fik ekstra undervisning. Streng disciplin og hårde straffe var dagligdag. Vi var nogle drenge, som på et tidspunkt var meget optaget af at spille kort. Og vi fandt et sted, som vi troede var godt skjult i frikvartererne, hvor vi sad og spillede, og vi havde også penge på bordet. Men der skete så desværre det her, at første læreren troppede op, mens vi sad og sled i korten i et frikvarter. Og han blev meget vred og konfiskerede kortene. Og vi havde en formodning om, at han ville brænde dem. Måske sagde han også, at han ville gøre det. Da vi blev kaldt ind efter frikvarteret, der var vi et par stykker, der listede hen og kiggede i kakkelovnen for at se, om vi kunne se resterne af dem. Men det var så heldigt, at læreren havde umiddelbart før kortene blev smidt ind, fyldt op med koks. Så kortene de lå uskadt oven på hele koksbunken. Så vi snuppede kortene og gemte dem ude på lokummen, som det jo var, og ville så tage dem efter skoletid. Men da vi kom der og skulle have kortene, der var de væk. Og af en eller anden uansagelig grund, så havde vi en formodning om, vi 4, den hårde kerne der, at det måtte være præstens søn, der havde snuppet de kort. Så vi passede præstens søn op efter skoletid, men han kunne jo bedyre sin uskyld, men gik så hjem og sladrede til sin far, ville afføde, at præsten ringede til førstelæreren.
Så da vi kom i skolen næste dag, der var der virkelig lagt brand i kakkelovnen til os. Og førstelæreren kunne fortælle, at det var ham, der havde konfiskeret korten en ekstra gang ude på toiletterne derude. Og så blev vi ellers idømt den anselige straf, at vi i resten af vores skoletid skulle sidde inde i Vittersfrikvarteret og lave regnestykker. Alligevel var børnelivet frit for de fleste i 50'erne. Børn legede meget uden for de voksne synsvidde med hvad der nu var for hånden af ofte hjemmelavet legetøj. Hvis man til gengæld ville være noget ved musikken, var den gamle håndværkerforening i Jelling stedet, hvor man kom. Jelling Håndværker- og Borgerforening, de havde lavet et arrangement, og der skulle Dorte Kollo optræde. Og hun havde, jeg ved ikke, hun havde været en 16-18 år dengang. Og der fik jeg så lov at komme op og høre hende synge. Og jeg sad så ude på, ved siden ude på op langs vejen derude, og helt alene, ikke? Alle andre, de sad jo inde. Ja, der var stillet stolrækker op. Og så på et tidspunkt kom hun ned i salen. Så kom hun ned og satte sig ved siden af mig. Og der, altså det må jeg sige, jeg var meget sådan genert, så jeg blev rigtig rød i hovedet. Alle folk sagde kigge. En guitar kom til at stå øverst på ønskelisten, men sådan en skal man også lære at spille på. Øvehæfter af Jørgen Ingemann var metoden, indtil Beatles kom til Jelling. Så jeg begyndte at lytte Beatles af og spille Beatles-numre. Og gik utrolig meget op i Beatles. Det var simpelthen et must, det der med Beatles. Det var hele mit liv engang. I stedet for at holde blå mandag, så da jeg blev konfirmeret, så kørte jeg til Vejle og købte bilstøvler. Jeg brugte alle mine penge på bilstøvler. Og jeg var den eneste hele Jelling, der havde bilstøvler. Det eneste jeg ikke måtte få, det var som sagt langt hår dengang. Det måtte jeg ikke. Med Beatles-støvler og Beatles-tapet er vi nået godt ind i 60'erne. Både dengang og nu blev den storslåede natur omkring Jelling som rammer for leg og børneliv. Varetegn i Jelling Skov, det er vores berømte seksbøge, som lige står her nabo til. Altså det var stedet, hvor vi mødtes. Altså hvis man skulle mødes i skoven, så var det altid ved seksbøgen. Fordi så vidste alle, hvor det var. Og den lå også lige i starten af skoven, så den var let tilgængelig. Og så var det også det, når man blev lidt større, så skulle man altid mødes med fyrene hernede. Så jeg tror, der er mange piger, der har fået deres første kys her ved seksbøgen. Barnelivet i 60'erne var fortsat præget af at hjælpe forældrene og gå til hånde. Mine forældre, de havde en herretøjsforretning i Jelling, sådan en pæn stor herretøjsforretning. Og da jeg var 4 år gammel, der havde de jo nogle gange et problem med at få mig passet, fordi der var jo ikke noget overhovedet, der hed vuggestue, børnehave og hvad ved jeg. Vi havde ung pige i huset, men hun gjorde sådan for det meste ren og lave mad og sådan noget. Så jeg gik meget for mig selv, eller havde jo legekammerater både på den ene og den anden side af vejen og sådan noget. Men det, jeg husker meget omkring, det var juletid. Altså det står meget tydeligt for mig, hvordan at der havde de jo ekstra travlt, og hvad skulle de så lige gøre ved mig? Og der var det jo så, at jeg blev placeret inde i forretningen ved et lille legebord og havde en lille stol, og der sad jeg så inde midt i det hele. Og min far, han havde så en kasse med sådan nogle papirs juledue. Det var sådan nogle ret flotte nogle med nisser på, så jeg var sådan ret stolt ved at sidde der med de der juledue. Det var sådan, jeg synes, det var en ret flot gave. Det tror jeg faktisk også kunderne, de synes. Og der sad jeg så ved mit lille bord, og så spurgte jeg så kunderne, når de kom ind, om de ville have en... Eller kom ind, der var faktisk hele tiden mange kunder. Så det var bare at gribe fat i en af dem og så spørge, om de var interesseret i en juledue. Og det sagde de næsten altid ja til. Og så havde jeg sådan en lille stempel, og så gav jeg den ordentlig gok. Eventuelt 2, og vendte den om på den anden side, og så 2 gok igen. Så havde jeg en lille elastik, og så rullede jeg den og satte en elastik omkring, og så sagde jeg, vær så god. Ligesom alle andre børn i 60'ernes Jelling husker Lisbeth festerne i håndværkerforeningen. Jeg tror, det var sådan noget som 3. og 4. juledag, der havde vi juletræsfester. Og havde vi fået lidt nyt tøj i julegave, så skulle det jo virkelig indvise til den fest. Og der kunne man næsten ikke sove 3 nætter forinden. Man talte, altså efter juleaften det var overstået, så var det virkelig festen, man glædede sig til. Og der havde vi jo så også afdansningsbal, hvis man havde gået i danseskole, sådan i vintersæson, så var man til afdansningsbal, og skolefesten blev holdt op, og man gik hånd i hånd, sådan hvis man kunne finde en dreng, så var det jo fint, men ellers så var det jo piger og så videre. Så gik man sammen indmars, tror jeg det hed, ja. Lysten til at skabe og bygge tingene selv starter i barndommen. De fleste børn har prøvet at bygge huler,
sæbekassebiler, snemænd og andre mere fantasifulde værker. Det var en sommer, hvor vi byggede kinesiske mure i sand, fordi så havde vi fået læst historier op om det gamle Kina. Det var meget sådan, hvis jeg fik spurgt om et eller andet, som min mor ikke kunne svare på, så fandt hun ud af, at nogle bøger om det. Så inden man fik set sig om, så vidste man jo en del om det emne. Så der fik I idéerne fra, eller hvad? Ja, i hvert fald en del af idéerne til, hvad man kunne lege. Også film, selvfølgelig. Den blodrøde pirat og sådan noget. Så kunne man jo begynde at lege sørøver. Krigslege som cowboyder og indianere, sørøvere eller musketerer er en slags rolleleg, men også helt andre emner kan give inspiration. Vi fandt sådan lidt udklædningstøj, så Torben han var præsten, så gav vi katten tøj på. Sådan, og pjaskede den til med vand. Kunne godt nok ikke lide, men det blev den jo nødt til. Kom til et hed Horus. Det er en egyptisk gud. Så gravede vi huller i haven også. Det var et af de få steder. Det var mine kammerater meget benovet over, at man kunne få lov til at grave store huller i haven, i græsplænen. Men de groede til igen. Hvad sagde dine forældre til det? Jamen det var sådan set i orden. Vi skulle bare sørge for at på et tidspunkt dække den til igen, så er det i orden. Vi lavede en fælde til en hund, naboens hund, som vi ikke brød så meget om på et tidspunkt. Så vi prøvede at lave en fælde for den, men den faldt aldrig i. Selvom håndværket langt fra er uddødt, dalede produktionen af hjemmelavet legetøj gennem 70'erne og 80'erne. De håndlavede drager fik hård konkurrence fra det avancerede legetøj, der rykkede ind på ønskelisterne. Alt udstyr kunne købes for penge, ligesom elektronikken vandt mere ind i barnelivet. PlayStation. Og der er Micro Machines. Jeg ser fjernsyn. Vi har noget, der hedder Tank Racers, og noget, der hedder Street Skater, og noget, der hedder Street Skater 2, og en demo, og noget, der hedder Commander Conquer Red Alert. Legen foran skærmen er meget stillesiddende, og heri ligger måske den største forskel. Legen kan stadig være både udfordrende og udviklende. Elektronik eller ej, reglerne i legen er de samme, og favoritlegene har ikke ændret sig meget gennem årene. Jeg tror, vi legede ligesom alle andre noget med tage fat og sådan forskellige lege, man fandt på. Så når man var sammen med veninderne, så legede man med Barbie-dukker. Jeg leger med bamser. Det kan jeg rigtig godt lide. De er bløde, og så slår man sig, når man leger med dem. Jeg er mest udenfor at spille fodbold. Hvem spiller du sammen med? Altså naboer, og så jeg går også til fodbold. Ja, udenfor så spiller jeg kan spille fodbold og rundbold og sparke til dåsen og sådan noget sammen med de andre. Vi har sådan nogle trækgeværer, så leger jeg krig med dem. Jeg tror, det er lige meget, hvor man er. Man skal bare sådan... det er det, man skal bruge fantasien, altså, når man leger. Vi forestiller os nogle krybskytter, der går rundt og skyder sjældne dyrearter og sådan noget. Tik og gemme og lege med Barbie-dukker og dukker. Så var der krig. Det var meget sjovt. Meget har ændret sig i børnelivet de sidste 50 år i Jelling. Men lige så meget består. Kælketuren på højene, når den første sne er faldet. Spil, sang, rolleleg og fantasien bliver stadig brugt gennem barndommen til at skabe vores egen identitet. Barndomshistorier bliver som regel bedre med årene, men for barnet anno 2000 er det ikke historie endnu. Jeg kan allerbedst lide at være udenfor. Hvad laver du, når du er hernede, Mathilde? Fanger nogle ting, og nogle gange lader vi aber. Jeg gik mig over